sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en storytime. Min mor sidder lige her ved siden af, og har ikke lavet andet end at sige, at jeg ligner en, der er på vej til Halloween. Fordi hun synes, at det her sort læbestift på, hun siger, du ser så uhyggelig ud, det ser så uhyggeligt ud. Har man så en jydementalitet, eller hvad, mor? Det er muligt. Det tror jeg så nok. Du er nok lidt for gammel, ja. I dag der skal vi lave en storytime. Det er lang tid siden, jeg sidst har lavet sådan en, og det skal nok blive sjovt. I ved, hvor meget jeg taler, I ved, hvor god jeg er til det, og jeg skal nok prøve ligesom at keep it down og ikke gøre det alt for langt. Det her det egentlig handler om, det er ikke særlig lang tid siden, og de andre storytimes, jeg har lavet, føler jeg har været ret lang tid siden. Det her, det er hvad? Er det 2-3 måneder siden, eller sådan? Jeg kigger hen på mor, hun nikkede lige. Det er 2-3 måneder siden, det her det skete. Det var i København, jeg var over og skulle arbejde. Det omhandler en sindssyg hovedpine, som jeg tænkte ikke bare var hovedpine. Men jeg vil starte fra scratch. Mig og Robert, vi har været sammen en hel dag, og jeg har den her Airbnb-lejlighed, og Robert han skal sove der, fordi jeg kan ikke finde ud af at sove alene. Det tror jeg har fortalt eller kommunikeret på en eller anden måde før. Og mig og Robert, vi er skide gode venner, så han er der. Vi har begge to ikke set Zulu Comedy Gala, tror jeg det hedder. Jeg har haft lidt hovedpine sådan hele dagen, men jeg tænkte ikke det var noget. Og jeg er sådan en, jeg er total modstander af panodiler og medicin, som sådan er medicinsk fremstillet. Jeg kan ikke fortælle dig hvorfor. Jeg vil hellere tage noget, der sådan er naturligt, så jeg ikke propper min krop med noget, som ikke er naturligt, hvis I forstår, hvad jeg mener. Det gør jeg i hvert fald. Hvem fanden ringer nu? Fucking ukendt. Okay, lige lynhurtigt. Der er simpelthen så mange, der ringer til mig, på mit private nummer. Jeg aner ikke, hvor de får det fra, og det her, det er nummer 15 i dag, og jeg er ved at blive sindssyg, så please lad være med det. Tak. Men i hvert fald så tænker jeg, at det går nok væk, og det er nok, fordi jeg har brugt mine briller lidt og sådan noget, fordi at det plejer at have noget med det at gøre. Det bliver senere, og vi begynder at se det her på computeren. Lige pludselig kan jeg mærke, at det virkelig sådan, min hovedpine centrerer sig i den her del af hovedet herovre. Og det gør sygt. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget lignende. Det skal lige siges, jeg har aldrig nogensinde døjet med migræne eller noget i den dur. Men jeg fik, det var det sygeste. Jeg kunne ikke kigge på skærmen mere. Jeg kunne ikke holde ud til at høre på noget. Jeg kunne ikke snakke. Jeg kunne ingenting. Jeg kunne bare fokusere på, at jeg gerne ville ligge under dynen og have noget mørkt foran øjnene og ingen lyd omkring mig. Det var så forfærdeligt. Klokken var sådan 1:30 om natten. Så jeg siger til Robert, hvad skal jeg gøre? Han prøver at få mig til at slappe af og sådan noget. Jeg får også kvalme, jeg er svimmel, jeg får virkelig nøjeren på. Ikke fordi jeg tror fandme, jeg har en hjernetumor. Men i hvert fald så ringer jeg til Bispebjerg skadestue, eller hvad det hedder. Hvor jeg ringer og siger, hvad symptomerne er, hvad der sker, og at jeg er svimmel og sådan nogle ting. Og de siger, at jeg skulle komme ud til dem med det samme på akutmodtagelsen. Og tror I nok, jeg får nøjeren på? Det tror jeg nok. De sagde, at jeg skulle virkelig skynde mig. Og jeg er ikke så god til ambulance, så var jeg sådan, jeg tager lige en taxa. Okay? Og jeg skyndte mig derud, og Robert tog med og sådan noget, hvilket virkelig var heldigt, fordi ellers ved jeg ikke, hvad jeg havde gjort. Men jeg husker, at jeg tager 2 panodiler, inden jeg tager afsted. Fordi der er det jo virkelig slemt. Jeg tager 2 panodiler, og det her det har stået på sådan, da det har stået på i sådan 1,5 time eller sådan noget. Jeg tænker bare, jeg dør. Jeg var virkelig bange, ikke også? Kommer ud og får ligesom taget mit blodtryk, som ikke var unormalt heldigvis. Så gjorde hun også nogle andre ting, tog min temperatur og sådan nogle ting, og noget med øjnene, bla bla bla. Så siger hun, at vi vil gerne have dig ind til lægerne, men der er 8 timers kø. Og typisk mig, så siger jeg, det har jeg ikke tid til. Fordi det havde jeg sgu ikke tid til. Jeg skulle op og holde et foredrag for en masse forretningsmennesker dagen efter med Adrian inden for Splay, og det var sådan klokken 8 om morgenen, og det her det var sådan klokken 2 om natten, og det kunne jeg slet ikke, altså det kunne jeg jo ikke nå ind i mit hoved, vel, selvom jeg bare sad og havde det fuldstændig af helvede til. Og så siger jeg til hende her, må jeg gerne til hjem, eller hvad, altså hvad siger du, og det må hun ikke udtale sig om. Og så var jeg sådan, okay, jamen, det jeg tager hjem. Og fordi jeg kunne ligesom ikke nå det, så tog jeg hjem, så faldt jeg i søvn. Så vågnede jeg dagen efter uden hovedpine, heldigvis, men den vildeste svimmelhed, stadigvæk total utryghed i kroppen og fuldstændig vanvittig. Jeg havde sat mit ur til, at jeg ligesom skulle op og holde det her foredrag her, men det kunne jeg bare ikke. Så jeg skrev en besked til Adrian, hey, jeg bliver nødt til at aflyse, og det var noget, jeg havde forberedt mig mega meget på. Jeg glædede mig helt vildt meget til at komme ud og snakke foran de her mennesker her. Så kom jeg hjem nogle dage efter. Jeg ringede også til mine forældre der om natten, vil jeg gerne lige sige, at de havde jo vildt nøjeren på. Jeg ringede bare og sagde, hej, jeg har lige ringet til hospitalet, og de siger, at jeg skal komme på akutmodtagelsen. Klokken var 1:30 om natten. Altså mine forældre, de havde jo mega nøjeren på, for de sad i Aalborg, de kunne ikke gøre noget. Det her var jo i København. I hvert fald så kommer jeg så hjem nogle dage efter. Den der første dag efter, der har jeg sådan... Jeg har det virkelig dårligt, jeg slapper af hele den der dag, og jeg skulle ikke andet end ud og holde det der foredrag der, men jeg skulle noget dagen efter os. Så det var virkelig nederen, så jeg blev nødt til at blive der, selvom jeg måske mest af alt havde lyst til at tage hjem. Men jeg så lige, hvordan tingene ligesom
ligesom gik og sådan noget. Min far ville virkelig gerne have mig hjem, og mor var sådan, ja, bare slap af. Så kommer jeg hjem, og jeg kommer til lægen nærmest med det samme, fordi at jeg vil gerne have min private læge til at kigge på det. Jeg kommer ind til lægen, og jeg siger, det er sket, kan det være et migræneanfald, whatever, fordi det var så slemt, og jeg snakkede også med nogen, som døde med migræne dagen efter, de var sådan, det er migræne. Så der var en masse forskellige ting, ikke? Og jeg var sådan, jeg er bare bange for, at jeg har noget i hovedet, som ikke skal være der, fordi det føles som om, at det her var ved at springe i luften. Og så var han sådan, ja, det har du nok ikke. Og så var jeg sådan, okay. Og så tager han nogle, han trykker mig sådan i nakken, og han trykker mig ind i munden, og mega underligt og sådan noget. Så er han sådan, at jeg har en spændings et eller andet i nakken, som jeg skal have strukket ud. Det er ikke noget, man normalt tænker, og det kan godt have den her spændingshovedpine, som det hedder, at du får det centreret et sted i hovedet. Og så fik jeg nogle øvelser, jeg skulle lave 2 gange om dagen. Typisk mig har jeg ikke rigtig fået det gjort, fordi at jeg er super dårlig til at huske sådan noget. 2 gange om dagen skal jeg rykke min kæbe ned 3 hak. Jeg vil prøve at vise jer det. Først kan man gøre sådan her. Tryk ned. Pause. En tand længere ned. Og sådan og så den tredje takt ned bagefter. Jeg håber lidt, I fatter, hvad jeg mener. Og så skal man presse sig ned, og det gør sygt ondt herinde. Og så træner det ligesom de der muskler, der sidder herinde bagved og sådan noget. Jeg skal have det gjort, men prøv at se, hvor dumt det ser ud. Nu har jeg lige vist jer det. Så hvis der er nogen af jer, der døjer med spændingshovedpine, så prøv lige at gøre det der. Min mormor, hun er begyndt at gøre det, og hun har ikke haft hovedpine lige siden, siger hun. Bedste har jeg heller ikke. Og hun er virkelig død med hovedpine. Så jeg tror, det hjælper. Jeg skal bare lige huske at have det gjort, fordi jeg døjer stadigvæk lidt med hovedpine. Nå, men jeg håber, at I synes, at den her storytime var okay. Det var jo ikke noget fuldstændig vildt, men jeg vil bare gerne lige understrege, at jeg troede seriøst, at jeg skulle dø. Altså, jeg fik så nøjeren på. Altså, virkelig nøjeren på. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget lignende. Så jeg derude, der sidder og døjer med migræne, jeg har så meget respekt for jer, fordi jeg kan slet ikke forklare den der smerte der. Jeg kunne forestille mig, at jeg med migræne, I kender den. Det var helt sygt. Helt fuldstændig sygt. Så hvis I har erfaringer med det, sådan at have hovedpine centreret et sted i hovedet, så skriv lige en kommentar nedenunder. Så kan det være, at det kan have flere forskellige årsager, fordi den korrekte årsag er vi jo ikke kommet til endnu. Nå, men i hvert fald så var det alt for den her storytime. Like den her video, hvis du vil have flere storytimes. Og husk at følge mig på mine sociale medier. Jeg hedder Christine Slot på Instagram, og Christine Slot YT på Snapchat, hvor jeg tit har en dobbelthage og sådan nogle ting. Udover det, så har jeg en masse andre medier nede i beskrivelsesboksen. Blandt andet min second channel, hvor jeg vlogger næsten hver dag. Det går rigtig godt lige nu i hvert fald. Og så er det gerne tilbage at sige, at vi selvfølgelig ses meget snart igen. Ha' det mega fedt! Hej!